Så vi mødtes på samme tankstation igen, hvor vi signede en kontrakt på taget af min firmabil. Og det er så 6 år siden i dag. Jeg hedder Niklas Andersen og er direktør og indehaver i A2 Vent, som er totalleverandør inden for ventilationsfaget. At være kunde hos Webamp for mig er nærmest en dans på røde roser. Det kommer så meget af, at vi jo selvfølgelig har været kunde i 6 år. Vi er kendt i huset, og huset kender vores forretning ud og ind. Hvilket vil sige, at skal vi have foretaget de mindste ændringer, så bliver det foretaget uden de store spørgsmål i det, at vi er så kendt i huset. De kender mig, og de kender os, og de ved, hvad vi vil have. Så super nemt at lige til. Første gang, jeg stiftede bekendtskab med Nikolaj, var på en tankstation i Sydhavn, og vi stod og havde en snak i en god times tid. Holdt en fed kommunikation efterfølgende, og signede så et par uger efter, mener jeg, det var, på samme tankstation. Og så blev jeg så den første kunde i Webamp. Og det startede med en hjemmeside, og har så løbende udviklet sig til SEO AdWords. Webamp har været en stor del af vores vækstrejse igennem tiden. I det vi for 6 år siden så indgik et samarbejde som startup, jamen så har Webamp faktisk været vores eksterne sælger og har dannet grundlag for rigtig mange af vores både mindre og rigtig store kunder. Og det har vist sig og har givet os kæmpe værdi i det, at vi faktisk sidste år fik vores første gazelle. Og der er ikke nogen tvivl om, at det har Webamp også en aktie i. Det har de helt sikkert. Jeg vil til hver en tid anbefale Webamp til andre, for den tilgang, de har til tingene, og den energi og seriøsitet, de lægger i de produkter, som de yder for os, og som de helt sikkert også vil yde for alle andre. Det nægter jeg simpelthen at tro på, at du vil kunne få andre steder. Følelsen af det kollegaskab, som man har eksternt til hinanden, er helt fantastisk, for det giver dig en tryghed af, at du er sikker på, at opgaverne bliver løst.